Velkommen til Drive Green TV, kanalen om elbiler, grøn transport, forskning og tendenser. I dag skal vi møde De Niro. You talking to me? Nej, You talking to me? nej, ikke dig. Nej, der er selvfølgelig tale om den koreanske navnesøster Kia e-Niro. En crossover SUV med en dejlig lang rækkevidde på 450 km. Modellen her blev introduceret til det danske marked tilbage i marts måned, og har allerede fået 260 danskere til at skrive sig op på venteliste. Men hvordan er den at trille rundt i og leve med til hverdag? Det er noget af det, vi kigger på i dagens test. Elbilerne er på vej. Men hvad koster det egentlig at skifte, og hvad skal man være opmærksom på, inden man skyder sin benzinbil af og kaster pengene efter en elbil? Vi kører til Ringkøbing og stiller det spørgsmål til Anna Hilden, som er forkvinde i FDEL, Foreningen af Danske Elbilister. Vi har også lavet en lille film om, hvad det egentlig koster at eje og køre i en bil. For uanset om man kører på el eller fossile brændstoffer, så er der nemlig nogle ting, man skal huske at få med i ligningen. Denne episode kommer til at handle en hel del om økonomi, og så selvfølgelig den elbil her om bagved os. Husk at trykke på abonner-knappen hernede under os et sted, så holder vi dig opdateret med nye videoer fra Drive Green TV. Og lad os så komme i gang. Lad os så komme i gang. Robert De Niro, Kia e-Niro. Navne, sammenfald, tilfældigt? Jeg ved det ikke. Minder de om hinanden? Det ved jeg nu heller ikke. Der er nok nogen, der vil sige, at det her er en lidt kedelig, konservativ, lidt måske plastikagtig bil. Andre vil sige, at den er ret frisk, outdoorsy. Jeg ligger selv et sted midt imellem, er faktisk blevet mere og mere vild med den, som dagene er gået. Men nu kører jeg også i noget fra det forrige årtusind, så der skal måske ikke så meget til, at jeg jubler. Vi kan i hvert fald alle sammen blive enige om, at der er tale om en crossover SUV. Den her ekstremt populære biltype, der bare bliver solgt og solgt og solgt af. En crossover SUV er jo en lidt krympet SUV, eller man kan også sige en forvokset bybil. Kia er virkelig kommet på banen inden for de grønne biler her på det seneste, og frem mod år 2025 bliver det endnu vildere. Der skal komme 5 nye deciderede elbiler frem mod 2025, og allerede næste år skulle der gerne stå en brintbil parat, og det kommer vi helt sikkert til at se nærmere på. Kølergrillen er droppet, og til gengæld er der blevet plads til klappen her ind til ladestikken, og vi har type 2-stikket og stikket til hurtigladeren hernede. Derudover har vi masser af de her blå designelementer, som får det hele til at summe og slå gnister og virke strømførende. Og jamen, jeg er ikke blevet træt af at kigge på det endnu. Jeg synes, det ser ret fedt ud. Og så har vi sådan nogle pileformede LED-kørelys. Lige præcis. Testbilen er med den store batteripakke på 64 kWh og en motor med 150 kW, eller om man vil, 204 velvillige elektriske hestekræfter. Rækkevidden er på op til 455 km ved blandet kørsel. Det begynder altså for alvor at ligne noget, hvis man er typen, der spiser motorvej til morgenmad. Pris lige knap 350.000 kroner for dyreste udstyrsvariant. Kia producerer også en billigere og mere boglam version. Her rummer batteriet 39,2 kWh, mens motoren yder 100 kW eller 136 hestekræfter. Rækkevidden er på 289 km ved blandet kørsel, og prisen lyder på 280.000 kroner. Indtil videre tyder intet dog på, at denne model vil finde vej til vinduespladserne hos de danske Kia-forhandlere. Tilbage til dig, Ole. Jeg vil gerne lige skyde ind, at her bagpå, der har vi beviset på den meget omfattende fabriksgaranti, som Kia giver. 7 år eller 150.000 kilometer. Og selvom der står en hel masse ting med småt, så synes jeg alligevel, at det er et ret flot signal at sende ud. At man stoler på sit materiel, om jeg så må sige. På testbilen er vi velsignet med den ypperste udstyrspakke, den der hedder Advanced, og så er der ovenikøbet for 16.000 ekstra fyldt oveni. Nå, hvad er det, de har puttet i? Jamen, de har for eksempel puttet high-end hi-fi anlæg ind i, og der er også soltag, varme i rattet. Men det synes jeg faktisk, at vi skal se på lige om lidt. Fordi først så skal vi kigge på bagagerummet. Er temmelig let at komme til og fra. Det rummer hele 451 liter, og det er ganske flot. Men med min baggrundsviden og familiære forhistorie, så ved jeg, at det her, det er altså trods alt ikke noget for børnefamilierne med deres barnevogn og pusletasker. Til gengæld så har vi denne her fine anordning, som er sådan et magasin i bunden af bagagerummet, og det her man kan gemme sine forskellige
ladekabler. Og det er jo egentlig utrolig fikst at få det pakket ordentligt af vejen. Det, der måske er mindre fikst, det er, hvis man har fået fyldt 80 liter Spagnum ind ovenpå. Og det kan nemlig godt blive nødvendigt, for der er ikke mulighed for anhængertræk her og nu. Dermed er du nødt til at fylde dit Spagnum i bagagerummet. Men nok om Spagnum, lad os gå indenfor og kigge på herlighederne. E-Niroens indre er præget af effektivitet og diskret elegance, nærmest blottet for designmæssige krumspring. What you see er i høj grad what you get. Yeah. Lækker, moderne kabine. Gode materialevalg, synes jeg. Også til den gode side, altså kvalitetsmæssigt. Rettet rigtig lækkert at røre ved. Helt vanvittigt mange knapper til min smag, vil jeg sige. Der er i det hele taget ret mange knapper over det hele, hvor man i en Tesla jo havde smidt en hel masse op i en noget større skærm. Her er det en 8-toms skærm. I de mindre udstyrspakker ryger der en tomme af skærmstørrelsen. Vi har varme i 4 ud af 5 sædepladser, og så har vi endda blæs i forsæderne, og det, ved jeg, er en super fed ting. Heroppe har vi soltaget, som følger med i ekstra top udstyrspakken. I det hele taget synes jeg, vi har en lækker kabine. Man sidder godt. Sæder med god støtte. Den her midterkonsol er da super lækkert udformet. Man udnytter virkelig, at der ikke skal bruges plads til en gearkasse, egentlig gearkasse. Med i udstyrspakken er også mulighed for trådløs opladning af telefon, hvis man skulle have en model, der kunne det. Den er ret sjov, den der gearvælger, synes jeg. Ja, den er fed, faktisk. Ja. Anderledes, og man vender sig da utrolig hurtigt til det. Men skal vi prøve at kigge ind på bagsædet, fordi det er jo ikke alle, der kan få plads foran. Næh, men på bagsædet er der både husrum og hjerterum. Loftshøjden er øget en lille smule, og det har man gjort for at kompensere for det hævede gulv. Under gulvbrædderne skal der jo være god plads til batteripakken. Og det med, at gulvet er hævet, er så også grunden til, at man sidder sådan lidt med knæene op om ørerne. Børn sidder derimod fantastisk. Jeg vil sige, en familie med 3 halvstore børn, de vil nok begynde at sidde lidt presset, men 2 børn, så kører det. Nå, Ole, men du kan jo ikke styre den om fra bagsædet. Nej, desværre. Så vi må om foran. Nå, vi trykker på den store, fine, runde power-knap, og nu spiller den en skøn lille melodi for mig, som man formentlig kan skifte. Det er ikke sikker på, at man kan. I hvert fald så er bilen tændt. Vi tager fat om den fine, runde gearvælger, putter i reverse. Dejligt bakkamera på 8-tommer skærmen. Der er ingen tvivl om, at lige nu kører vi ikke nogen ned. Så går vi i drive og kommer afsted. Men lad os for et øjeblik vende blikket bort fra Kiaen. Ja, det kan nemlig være vanskeligt at regne ud præcis, hvad det koster at købe og køre i en elbil. Man er nødt til at se på det, der hedder de totale omkostninger. Og det har vi forsøgt at lave en lille guide om, og den håber vi, du får glæde af. Den kommer her. Yes. Kan det betale sig at købe en elbil? Det er et spørgsmål, som mange med rette stiller sig selv. Om elbiler kan hjælpe os med at nedsætte CO2-udledningen, ser vi på i en anden video, men nu vil vi i stedet se på det, de fleste af os kigger på som et helt afgørende parameter, når vi køber bil. Økonomi. Ja, hvad koster det at købe en elbil? Spørgsmålet er ikke helt så enkelt, som det lyder. Det kan ikke kun besvares ved at slå op i forhandlernes prislister, og det gælder faktisk uanset om man overvejer at købe en gammeldags brændstofbil eller en elbil. Det, der er meget interessant at se på, er det, der kaldes TCO. Det står for Total Cost of Ownership. Hvor meget skal du reelt bruge på at eje bilen og holde den kørende, og hvor meget har den tabt i værdi, når du skal skaffe dig af med den igen? For at kunne lave sådan en udregning skal man både se på bilens indkøbspris, garantidækning, serviceaftaler, el- eller brændstofforbrug, afgifter, forsikring, renter, hvis man altså skal låne pengene, afskrivning, kørselsbehov osv. Nogle af de tal er forholdsvis enkle at finde frem til. Andre er lidt mere tricky at have med at gøre. Et af dem er afskrivningsprisen. Hvor meget bilen kan forventes at tabe i værdi. Det er ikke småpenge, vi taler om her, så det har stor indflydelse på bilens samlede TCO. Bilbasen lavede for et par år tilbage en oversigt over, hvor hurtigt biler i gennemsnit taber deres værdi. Og som alle, der har købt en ny bil vil vide, går det hurtigt.
En ny bil taber ca. 20% i værdi i løbet af det første år, og koster kun det halve af nyprisen, når den er 4 år gammel. Jo dyrere bil, desto flere penge taber man. Fordi der ikke har været ret mange elbiler på vejene i ret mange år, er det svært at sige, hvor godt de holder prisen. Der er ikke grund til at tro, at tidlige modeller med kort batterirækkevidde holder værdien særlig godt, men efterhånden som nyere og mere forfinede modeller er kommet på markedet, er det på ingen måde sikkert, at de taber værdien hurtigere end de gammeldags biler. En opgørelse fra Bilbasen fra marts 2019 viste, at en nyere brugt elbil havde en liggetid på kun 15 dage, før den var solgt igen. Konventionelle biler tager i gennemsnit over 4 gange så lang tid at sælge, hele 64 dage. Samtidig er der et bredt politisk flertal for, at diesel- og benzinbiler helt skal udfases i Danmark i 2030, altså om 11 år. Det taler for, at konventionelle biler formentlig kommer til at miste værdi hurtigere end før. Omvendt kan man selvfølgelig sige, at hvis man køber en billig brugt bil, er det begrænset, hvor mange penge man kan tabe, hvis bilen falder helt fra hinanden. Men hvis man ikke når at køre ret langt mellem hvert værkstedsbesøg, ender man med at betale en høj pris for hver kilometer, selvom det måske ikke føles sådan. Som sagt er det umuligt at lave et sikkert overslag over de samlede udgifter til en bil, men med alle usikkerhederne in mente lavede FDM i november 2018 et regnestykke, hvor de udregnede prisen per kilometer fra nogle af de mest gængse benzin, diesel, hybrid, plug-in hybrid og rene elbiler. Bilerne var Volkswagen Golf 1,5 TSI, Peugeot 308 HDI, Toyota Auris Hybrid, Hyundai Ioniq PHEV og Hyundai Kona Electric. De koster alle sammen ca. mellem 260 og 270.000 kroner i anskaffelse, altså stort set det samme. Med et kilometerforbrug på 20.000 km om året, forsikring som elitebilist for en midaldrende mand i en gennemsnitlig provinsby, koster det 3 kroner og 2 øre for hver kilometer man kører i en elbil, mod 3 kroner og 20 øre for hver kilometer i en benzinbil. Så strøm er altså billigst, og benzin er dyrest, eller hvad? Ja, men kun så længe man får en godtgørelse på 91 øre per kilowatt-time i en ladeboks, som man har siddende derhjemme. Det gør man ikke nødvendigvis med udgangen af 2019, og det betyder, at prisen i dette regnestykke stiger til 3 kroner og 30 øre for at køre elbil. Det er en merudgift på 2.000 kroner om året i forhold til benzinbiler. Forudsat altså, at der ikke kommer en politisk løsning på elprisen, og forudsat, at prisen på benzin ikke også stiger, og det kan vi heller ikke udelukke. Med andre ord, lige nu er det umuligt at afgøre, om det i løbet af de næste par år vil være marginalt dyrere eller billigere at købe en elbil end en benzinbil. Det afhænger helt af, hvor meget du kører, og hvordan din økonomi ellers ser ud. Nå, tilbage til bilen. Ja, hernede, der kan vi bestemme drive mode. Altså, hvad er det for en slags kørestil, du vil bruge i dag, og hvor meget energi har du lyst til at bruge på det. Og man kan vælge mellem 4 forskellige. Vi kan trykke for eksempel her normal. Det er helt normalt. Og så har vi det, der hedder sport. Og straks begynder den faktisk at køre helt noget hurtigere, selvom jeg ikke trykkede mere på speederen. Men jeg synes, vi skal gå ned i Eco, for vi vil gerne langt omkring i dag. Der er også noget, der hedder Eco Plus, og det er så en yderligere økonomisk kørestil, hvor jeg kan mærke, at klimaanlægget for eksempel slår fra. Det gider vi ikke. Okay. Ja, vi går over i almindelig Eco, og vi er på vej. Og straks oppe på marchhastigheden. Vi var jo ude at køre Tesla for ikke så længe siden, og den var jo, der fik jo næsten dårlig acceleration. Er det lige så vanvittigt i den her? Nej, det er ikke helt lige så vanvittigt, men jeg vil stadigvæk kalde det mildt vanvittigt. Altså nu kommer vi lidt ned i fart, og jeg gør klar til at prøve at trykke lidt på knappen. Ja. Og så prøver vi at komme op på 80, og det gør vi nu. Og der var 80. Og det er jo en familiebil, det her. Men den kan alligevel accelerere rimelig imponerende. 0-100 på omkring 7 sekunder, og det ligger der jo altså også en sikkerhedsfaktor i, at vide, at man til enhver tid kan manøvrere sig ud af ting og sager ved hjælp af et tryk på speederen. Der er jo så også, der sker faktisk også noget, når man slipper speederen, fordi ved hjælp af de her to, hvad kalder man det? Ja, det er sådan nogle flappy paddles. Flappy paddles? Noget, som man bruger til gearskift i racerbil. Ja, det plejer at være
racerbils gearskifte, men her der regulerer vi, hvor meget vi vil generere energi ved hjælp af motorbremsen, så at sige. Hvis man for eksempel sætter den op i level 3, så svarer det nærmest til, at man flytter foden over på bremsepedalen og bremser let. Og her får vi altså sparet noget energi sammen, og dermed udsat, hvornår vi skal møde næste ladestation. Har du samme afslappet forhold til, hvor tit du kigger på, hvor mange kilometer tilbage, som hvis du kørte i en benzinbil? Eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Jeg holder rigtig meget øje med angivelsen af, hvor mange kilometer der formentlig er tilbage, inden jeg skal til ladning. Men det er vel også den der viden om, at når du så skal have noget på, så tager det også noget tid. Altså du kører ikke bare lige ind og bruger 2 minutter. Korrekt. Det tager nemlig Kia e-Niro 54 minutter at lade op fra 0 til 80% på en 100 kW hurtiglader. Står man i stedet ved en 50 kW lader, er ladetiden fra 0 til 80% 75 minutter. Altså en god og grundig kaffepause, uanset hvad. Jakob, den her bil, den kan jo også, man kan jo også sætte den til at passe farten for en, og det er en skøn ting, det ved vi alle. Denne her adaptive cruise control er virkelig pålidelig, og den bremser bilen helt ned til 0 km i timen, så i en by for eksempel, der kan du sætte den til 50, og så ellers bare holde øje med de røde lys. Adaptiv cruise control, det er ikke noget særsyn længere. Men hvad jeg vil sige er et særsyn, det er den vognbaneassistent, der er her i bilen, for den er virkelig, virkelig velfungerende. Der sidder en lille knap hernede, hvor vi kan slå til og fra, og jeg kan lige så stille trille ud mod sidelinjen, og den korrigerer mig lige så let. Ikke noget voldsomt. Den er der bare hele tiden og holder en på rette spor, så man bare skal sidde med let hånd på rattet og være ved sine fulde 5. Jeg vil sige, det er lige så godt som det i Tesla. Det er i hvert fald min fornemmelse. Det eneste, den ikke kan, som Tesla kunne, det var, at Tesla kunne overhale selv. Men jeg synes, det er ret flot i en bil til den her pris. Okay. Så det vil sige, hvis man både har slået sin adaptive cruise control og sin vognbaneassistent til, så er bilen jo praktisk talt selvkørende. Det er meget, meget tæt på, ja. Man kan sagtens føre et glimrende skænderi med dem om bag i samtidig med, at man kører den her bil. Det er jo ret at vide for børnefamilier. Ja, det er det. Men du siger, at man kan nemmest at skændes med den bag, hvis der kun sidder 2, fordi 3 de sidder lidt klemt. Eller... Så det er svært at få øjenkontakt med alle, i hvert fald, som man skændes med. Og så virker det ikke så godt. Nej. Nu skændes jeg egentlig faktisk mest med mine modtrafikanter. De ved det bare ikke. Hvordan er det så at leve med en elbil til hverdag? Hvilke udfordringer giver det? Det kan være svært at vide, hvis man ikke har prøvet det, men det har Anna Hilden heldigvis. Ja, for hun er ikke bare en garvet elbilist. Hun er også forkvinde for det, der hedder FDEL, Foreningen af Danske Elbilister. Så vi hopper en tur i Kiaen og kører en tur til Ringkøbing ude i det vestligste Vestjylland for at møde hende. Det er derude, hvor man altid er tæt på en vindmølle og langt fra en ladestander. Du har kørt elbil nu i 4 år, og du er forkvinde for Foreningen af Danske Elbilister. Hvorfor skal man overhovedet investere i en elbil? Det skal man gøre af 2 grunde. Den ene er, hvis man gerne vil mindske sit klimaaftryk fra sin private transport, så er elbiler en rigtig, rigtig god idé, hvis man ikke kan bruge offentlig transport eller cykle til det hele. Det andet er, at elbiler de er bare fede at køre i. Men det er også dejligt at have en fed bil at køre i, og det er også dejligt at være grøn. Men der er også noget, der hedder økonomi, og når man skal udregne, hvad det koster at køre en bil, så er der jo mange ting, man skal kigge på. Er der nogle særlige ting, man skal være opmærksom på, når man vælger elbil? Ja, altså det er jo lidt anderledes med elbiler end med benzin- og dieselbiler. Elbiler er dyre i indkøb, men billige i drift. Det er billigere at køre på strøm end at køre på benzin eller diesel. Ret meget billigere, især hvis man kører langt. Og det er også billigere i service. Og så er det billigere i grønne afgifter også. Hvis nu man i forvejen har en rimelig økonomisk benzin- eller dieselbil, som måske har lad os sige, 10-15 år på bagen og har sådan en helt fornuftig økonomi, kører måske i 20-25 km på literen, hvornår kan det så overhovedet betale sig at skifte? Jeg vil sige, at det kommer an på ens behov, hvis man ikke kører særlig meget. Altså hvis man nu er pensionist og ikke pendler langt og sådan noget, så kør den derud, kør den færdig. Altså både af privatøkonomiske grunde og også af klimamæssige grunde. Altså der er ikke nogen grund til
at bygge flere biler end højst nødvendigt. Så kør den færdig, og så tænk på, hvad den næste bil skal være. Hvis man ikke har noget stort behov, så tænk i brugt elbil. Hvis man kører meget, så sælg den til nogen, der ikke kører så meget, og kan få lov at køre den ud, og så kør grønt. Fordi hvis man kører meget, så bliver både det klimaøkonomiske, og det miljøøkonomiske, og det pengeøkonomiske en stor fordel, når man har el. Plus at man får en nemmere dagligdag. Altså, det er mere afslappende at køre elbil, end det er at køre fossilbil. Så jo mere man kører, jo hurtigere skal man skifte. Det vil jeg sige. Der er jo mange, som sikkert har mange spørgsmål. Hvad kan man gøre? Kan I hjælpe på nogen måde, hvis man gerne vil vide mere om, hvordan det vil være for en at køre elbil? Vi har en ordning, der hedder Elbilambassadøren, hvor 100 energiske og erfarne elbilister i hele landet stiller deres viden til rådighed. Så man kan gå ind på fdel.dk og lede efter elbilambassadøren, og så kan man gå ind og skrive sine behov. Jeg vil gerne vide, hvad for nogle biler, der er gode, hvis man skal have hund i bilen, eller hvis man skal køre langt, eller jeg vil gerne høre om noget med den her specifikke model, eller jeg vil gerne have snakke med en, der bor i nærheden af Fredericia. Så får man nogle svar tilbage, og så kan man kontakte de her elbilambassadører, som jo er helt almindelige mennesker. De står ikke med en sælgerkasket, de står med dagligdags erfaring. Men den er virkelig, virkelig let kørt. Ja. Givet den bare var så lige så let købt, men nej, det vender vi tilbage til. Den er meget svær at få fat i. Men den er faktisk super nem at køre og meget, meget behagelig. Jeg er træt af, at vi kun må køre omkring 80 her, fordi den har lyst til at køre meget hurtigere og meget længere. Jeg synes, du sælger den godt. Kunne det ikke, måske kunne jeg også få lov til at prøve at køre ind? Ja, der kommer faktisk en slags vigeplads herhenne. Så kører vi. Ja. Den siger ikke meget. Nej. Jeg synes faktisk, den er virkelig lyssvag. Hvad siger du? Så er der cruise på, og så er der vognbane assist, og så kan man i princippet bare gøre sådan her. Altså i princippet, man må jo, eller... På et tidspunkt finder den ud af det, tror jeg. Ja, men hvor lang tid går der? Fordi nu synes jeg faktisk, det er længe siden, jeg har rørt ved ret. 5 sekunder. Der gik jo nærmest 10 sekunder. Nu vil den ikke finde til det ved. Okay. Så man har 10 sekunder til at lægge en cake make-up. Det er som en normal bil, hvor Teslaen var rumskib-agtig, og nu er vi i fremtiden. Fuldstændig. Altså det her, det kræver ikke nogen form for tilvænning, eller noget, man skal sådan forberede på, for at sætte sig der køen af bil. Det er jo ikke, altså det er jo nemt. Ja. Det er som at køre i en hvilken som helst anden bil med en utrolig veltunet motor. Ja. Men Jakob, det er jo ikke altid, at man er to i bilen. Kan man også snakke med sin Kia? Ved du det? Skal vi, altså, den har jo talegenkendelse. Mm-hmm. Sådan en koreaner her. Og den her kan faktisk også tale dansk, hvis ikke er så meget fejl. Men jeg trykker her på taleknappen. Sei en kommando. Sei en kommando. Sei en kommando. Jeg tror, det er fordi stemme. Indtag venligst din sidste kommando. Naviger til et godt spisested. Indtag venligst din sidste kommando højere og langsommere. Find en restaurant. Der er for meget baggrundsstøj. Find en café! Og jeg tror, vi må konkludere, den er ikke helt oppe at jeg synes ikke, altså det er noget andet, når man kobler sin iPhone eller sin Android til, som har en anden stemmegenkendelse. Det kan man så også bruge igennem den her, ikke? Sei en kommando. Tag en radio. Radio. Sluk radio. Nu har du kørt, skal vi sige... 10 minutter. Det føles som en time. Men hvad synes du om køreegenskaberne? Altså, den ligger godt, og den ligger stabilt. Den er måske en lille bit smule hård i affjedring, men jeg synes ikke, at det er noget, som sådan er ubehageligt. Altså. Nej, altså den vejer jo 1,8 ton. Ja, det gør det jo. Batterierne alene vejer næsten et halvt ton, 400 kilo. Så jeg tror faktisk, at den der hårde affjedring er mere eller mindre livsnødvendig, for at vi kan
styre den der høje totalvægt. Jeg har i hvert fald lagt mærke til, at under frisk kørsel på små landeveje, så føles det nogle gange som om, at undervognen er hurtigere end overdelen. Med denne smålumre afskedssalut er det atter blevet tid til en opladning og en velfortjent kaffe. Skål i motorvejskaffe. Skål i motorvejskaffe. Ja, Endnu en spændende dag. Hvad er synes jeg. rettet? Det synes jeg. Elbil. Det har faktisk været fedt igen. Ja. Det var min meget hurtige konklusion. Har du... Hvad tænker du? Ja, det var fedt. Ja. Jeg tænker, at det her det var et super vigtigt skridt for udbredelsen af elbilismen. Mm-hmm. Fordi det her er jo en ægte familiebil til kernefamilien på 4, som ikke har nogen campingvogn, eller mærke. Det er rigtigt. Den ligner noget, der er skrevet næsten til familien Danmark. Far, mor og 2 børn. Ja. Der er én ting, der nærer mig ved den. Og det er, at de har ramt så godt, som man skal vente mellem 12 måneder og 18 måneder på at få lov til at købe en. Ja, det er lidt forrygt egentlig. Ja. Der sidder masser af mennesker klar til at gøre det her, tage det her spring. Men fabrikkerne er ikke rigtig klar. Det er ærgerligt. Ja. Men det er sådan, det er. Ja. Men i hvert fald konklusionen, hvis vi skal opsummere. Dejlig bil. Endnu en Altså, lækker elbil, vil jeg sige. Ja, og altså, i forhold til Teslaen, ikke så mange dikkedarer. Det er jo mere sådan en regulær bil, som vi kender den. Den forsøger ikke at spille smart. Den gør bare det, den skal. Rigtig, rigtig godt. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, jeg vil sige til sidst, hvis I, kære seere, har nogle forslag, idéer, kommentarer, whatever, ros, så skriv endelig til os på info@drivegreen.tv. info@drivegreen.tv. Ja, og husk, som altid, tryk på, hvis ikke I allerede har gjort det, tryk på den røde abonner-knap, der er hernede under. Så holder vi jer opdateret med nye videoer med test af elbiler, interview med forskere, ny viden om den grønne omstilling. Og en lille smule tand og fjæs. En lille smule. På gensyn. Vi ses.